har bygget en LC3-processor fra bunden af. Vi har lavet et design over, hvordan vi skulle bygge den, og så implementeret den på vores FPGA-kort. Den her LC3-processor, den bruger vi til at kunne få vores programmer til at styre den her robotarm her, så vi kan få den til at gøre forskellige ting. Vi har skrevet i det her C-kode, som vi kører på vores processor, der har vi skrevet nogle kommandoer, så man kan styre robotarmen fra tastaturet af. Og så har vi lavet nogle faste sekvenser, som det kan køre, og så arbejde med. Vil I snakke om skærmen? Ja, jamen så har vi også lavet, som vi kan se på skærmen her, vores egen linjegenererings hardware implementering af Bresenhams line algorithm, som bare skal have 2 punkter, og så tegner den så linjen imellem, og det er alt sammen genereret i hardware. Og så har vi så oppe i vores C-program, som er også med til at styre robotten, at den udregner så de forskellige punkter ud fra noget simpel vektorregning, ud fra hvilke grader og motorpositionen og ja, hvordan det hele ligesom skal styres. Så sådan er det lavet.